Nordsøen, gennem århundreder et af de farligste farvande omkring Danmark. Blandt søfolk frygtet for sin uberegnelighed, sin styrke og sin voldsomhed. Vi er ud for Thyborøn på den jyske vestkyst. Det er den 30. oktober år 2000. 60 kilometer ude raser en voldsom storm. En storm, der kommer til at udløse en af de mest dramatiske redningsaktioner i mange år. Et drama, som ingen af de involverede vil glemme, og som vil efterlade den lille vestjyske fiskerby i sorg. Mayday Relay, Mayday Relay, Lyngborough kalder med Mayday Relay. Ombord på redningsskibet Vestkysten spiser den 9 mands store besætning aftensmad, da en nødmelding indløber. Faros er ved at synke. Der er 7 personer ombord. Skibsvagten i området vil skulle tage assistance og rapportere til Lyngby Radio. Det var Lyngby Radio. Allerede lige ud for havnen får redningsskibet det første indtryk af stormen. Besætningen bliver hurtigt klar over, at turen ud til den synkende tyske coaster bliver hård. Vi kan ikke sejle mere end 10 knop. Det er det højst forsvarlige. Farten ligger mellem 8 og 10, og skibet banker nogle voldsomme pæle i de her søer. Ja, der var nogle ordentlige bølger i. Det vil tage redningsfolkene 6 timer nå ud til det synkende skib. Men de bliver ikke de første ude ved coasteren. Mens Vestkysten kæmper sig gennem bølgerne, letter en redningshelikopter fra flyvestation Skrydstrup. Helikopterens opgave er at redde søfolkene, hvis coasteren skulle synke, inden Vestkysten når frem. De 6 mand ombord medbringer blandt andet et infrarødt kamera, der kan se i mørke. Kameraet viser varmeforskelle som hvidt lys. Jo varmere en ting er, jo lysere ses den på billederne. Klokken er 10 minutter i 7, da helikopteren når frem. 3 timer inden har Faros mistet både strømmen og kontrollen med roret. Kaptajnen vælger at slukke motoren og kaste anker. Men det hjælper ikke. Skibet driver videre i det voldsomme vejr, og der kommer vand i maskinrummet. Den 86 meter lange coaster har nu svær slagside, og dækslasten på 2100 tons træ begynder at rive sig løs. Besætningen opholder sig i læagter, parate til at forlade skibet, hvis det synker. Den menige besætning ses som skikkelser med hvide hoveder, altså varme ansigter. Personen, der er lys overalt, er kaptajnen. Han udstråler varme for hele kroppen, fordi han ikke har overlevelsesdragt på. Faros medbragte kun 6 dragter. Dem har han overladt til besætningen. Det var nogle voldsomme kræfter, den blev udsat for, og det kunne godt se ud som om, at den kunne rulle rundt på et hvilket som helst tidspunkt. Og det var derfor, at vi var forberedt på, at de her 7 mand lige pludselig kunne ligge i vandet. Det kraftige tømmer fra Faros kastes rundt i bølgerne. I en redningsflåde risikerer søfolkene at blive ramt af plankerne, men det er en risiko, de er nødt til at løbe. En redningsflåde er den eneste chance for at komme væk fra skibet og op i helikopteren, for helikopteren er nødt til at holde afstand. Den mast og overbygning på skibet kan jo lige pludselig få en bølge, som går op og tager fat i helikopteren. Og så er det ikke kun 7 mand, der har problemer, så er det lige pludselig 13 mand. Skibet har mistet 2 flåder, og den sidste har klemt sig fast. Besætningen arbejder på at få den løs, mens kaptajnen snakker med helikopteren på en VHF-radio. Uden overlevelsesdragt vil han højst kunne overleve 1-2 timer i det 8 grader kolde vand. Ved at færdes ude og deltage i redningsarbejdet afkøles hans krop, og det nedsætter hans overlevelsesmuligheder yderligere. Klokken er 7:30, da det lykkes søfolkene at fange en line fra helikopteren. Nu kan helikopteren kaste en firkantet redningsflåde ned. Selvom den ser lille ud, er flåden stor nok til at rumme alle 7. Klokken 8 springer en modig sømand som den første ned i flåden. Han fejler springet, men er fat i linen og får kæmpet sig op. Meningen er nu, at linen skal slækkes, så flåden kommer væk fra Faros, og helikopteren kan samle ham op. Hvis det går godt, følger de andre efter. Helikopterens brændstof er ved at slippe op. Den er nødt til at vende hjem. Da helikopteren sætter kurs mod Esbjerg, er en anden helikopter på vej fra Aalborg. Men den har mindst en halv times flyvning endnu. Mens sømanden ligger alene tilbage i mørket, kæmper redningsskibet Vestkysten sig frem gennem stormen.
Den er nu nået halvvejs. I 40 minutter har den mørklagte Faros været alene i stormen, da helikopteren fra Aalborg når frem. Klokken er nu 10 minutter over 9. Den enlige sømand er stadig i flåden, selvom han gang på gang bankes ind i skibssiden og ved at blive skyllet i havet. Vi blev enige om, at første gang, hvor han kommer fri af skibet, der vil vi forsøge at lave en opsamling. Efter 10 minutter er han pludselig fri af skibet, og en slynge sænkes ned. Jeg siger teknikeren til mig, teknikeren der står i døren, jeg kan ikke se, om han har slyngen på. Ikke? Så siger jeg, at prøv at løfte ham op, fordi vi kan ikke blive stående her. Efter mere end 3 timers kamp er den første sømand reddet. Klokken er 20 minutter over 10, da det lykkes besætningen på Faros at få skibets egen flåde løs og smidt i vandet. Flåden folder sig fint ud, men kastes rundt i den voldsomme sø. Efter få minutter hænger oversejlet i laser. Alligevel er mandskabets eneste chance at hoppe i flåden. Helikopterbesætningen kan se, at kaptajnen er i fare. På de varme, følsomme kameraer er han ikke længere så hvid, og det betyder, at han er kraftigt nedkølet. Men selv efter 4 kolde og våde timer vælger han at blive på skibet. En efter en hopper sømændene ned i den medtagende flåde. Helikopterens 3 projektører viser vej i den sorte nat. Stærkt afkølet forlader kaptajnen Faros som sidste mand. Hvis han kan holde sig i flåden og få den væk fra Faros, er der en chance for, at han kan redde sig op i helikopteren i live. Da alle er dernede i, så siger jeg til besætningen nu om et øjeblik, så klipper de vejeren, og så er de helt fri af skibet, og så går vi hen og samler dem op. Det troede vi alle sammen, at vi kunne gøre. I stedet for at fjerne sig fra Faros, bliver redningsflåden nu suget med og banker mod skibets stævn, mens søfolkene gang på gang skylles i havet. Så længe helikopteren lyser, finder folkene op på flåden igen, men helikopteren kan ikke blive ved. Vi kom til det tidspunkt, hvor vi burde være fløjet til Esbjerg for at tanke op. Ikke? Og, den anden helikopter var på vej ud, men jeg kunne ikke forlade gummiflåden der på det tidspunkt, for hvis jeg ikke lyste på dem, så var jeg ret sikker på, at så var der nogen af dem, der ikke fandt flåden igen, og så omkommer man altså. Mens helikopterens brændstof svinder, kæmper vestkysten sig den sidste mil frem mod Faros. Samtidig ankommer den nyoptankede helikopter fra Esbjerg og afløser kaptajn Heinsen og hans besætning. Hvis vejret ikke bliver værre, kan de nå kysten, og hvis de er heldige, kan de nå Esbjerg. Da vi kommer ned i nærheden af Nybro, der hvor DNG's olie- og gasledning kommer i land, der ligger der et stort anlæg med masser af lys på og en stor parkeringsplads, og så siger vi, lander der. Vi kan ikke nå ind til Esbjerg, vi tager en beslutning af det nu. Med politieskorte kører en tankvogn fra Esbjerg Lufthavn til den nødlandede helikopter på parkeringspladsen. Og mens den reddede sømand køres på hospitalet, fortsætter dramaet ude på havet. Der er nu gået en time siden kaptajnen sprang i flåden. Vestkysten gør klar til at gå i aktion. Nu kan vi godt overtage og se at etablere den forbindelse til flåden og slæbe den væk, fordi vi har grej, vi kan skyde en line over. Men da vi er ved at gå klar til at skyde den her line over, så driver flåden lige pludselig fri. Så driver flåden fri af Faros. Og så er den så ude i vandet, som man gerne vil have den. Mens søfolkene i overlevelsesdragter kæmper sig tilbage i flåden, er kaptajnens kræfter sluppet op. Da flåden kommer fri fra Faros, hænger en afkræft i et reb uden for flåden. De andre har ikke set ham. Nu er helikopteren nødt til at sende sin redder ned, inden det er for sent. I 10 minutter slynges Bent Udbjørg gennem luft og bølger som et pendul. De voldsomme ture og faren for at blive ramt af de kraftige tømmerstokke får ham ikke til at stoppe. Da han endelig bliver ved havoverfladen, virker kaptajnen livløs. Hans hoved overskylles konstant af vand. Søfolkene, der fortsat ikke ved, at kaptajnen er ved at drukne en meter fra dem, rækker ud efter redderen, men Udbjørgs mål er at få en slynge om den afkræftede kaptajn. Så Bent får revet ham fri af flåden og får ham ud væk fra flåden og begynder at få det her sling på ham.
Og der går 1 minut eller 2, hvor vi er så heldige, at vi har ligesom lidt ro til at få kaptajnen i slinget. Og når de så er klar, så tager vores højesteoperatør og hiver dem op. Klokken er 10 minutter i 12, da kaptajnen trækkes op. Han løftes ind i helikopteren, hvor han straks pakkes ind i varme tæpper. Kropstemperaturen er meget lav. Men lægen ombord skønner alligevel, at kaptajnen overlever. Mens lægen i helikopteren tager sig af den forkomne kaptajn, anmoder piloten nu redningsskibet om at overtage opsamlingen. Så siger så må vi sætte vores båd ud. Vestkysten medbringer på agterdækket en stærk gummibåd med motor. Boardingbåden bruges, når fiskerikontrollen går ombord på fiskekuttere. Båden kan kun sættes ud, hvis de 3 mænd, der bemander båden, er enige med mig, at det er forsvarligt. Altså hvis der er en af os, der siger, at han ikke vil med, så gør man det. Så bliver man. Og det er sådan, man spørger sig, om der er en ny mand, der vil med, altså, så bliver afblæst. Så vi tager en hurtig beslutning, og okay, så gør vi det. Skibsassistent Jens Trapp bemander boardingbåden sammen med overstyrmand Eigil Brølling. Brølling har radiokontakt med Vestkysten. Med 39 år på redningsskibene rulles Stig Olsen den mest erfarne sømand ombord. Det er ham, der styrer boardingbåden over til redningsflåden. Planen er at samle søfolkene op og med den manøvrerbare båd sejle op på siden af Vestkysten og hive folk ind gennem en låge. Eigil og mig fik dem ombord, og så Ole Stig skal bare holde båden op ved dem. Nu går det ikke. For nu har vi jo... Vores båd, den kan manøvrere, ikke? Og der er i hvert fald 3 mænd, der er helt friske, ikke? Fra Vestkysten. Så nu skal det nok kunne lade sig gøre. Nu får vi dem. Vi tager båden op på siden af Vestkysten, i nærheden, for at se, om vi kan tage dem ombord, hvis vores båd går på siden af Vestkysten. Men det er alt for mig sygt, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Og da det ikke lykkedes, så spurgte de, om vi kunne højste dem fra boardingbåden. Så boardingbåden sejlede ind under os, og vi prøvede at følge dem, og Vestkysten lå foran os. Og det forsøgte vi i en 30-45 minutter. Og efter utallige forsøg, så siger jeg, så må vi prøve at tage båden ombord igen. Der er ikke andet. Klokken er 10 minutter i 1. Boardingbåden gør klar til at sejle op på slæden og blive trukket op af bagklappen på Vestkysten. På det tidspunkt helikopterens videobånd løbet ud, så i tidsrummet til næste helikopter når frem, er billederne konstrueret. Der står jeg nede på agterdækket og er klar til at tage imod de her søfolk. Slæden, den er nede i vandet, og det drejer sig om det, de skal så op på slæden, når den er i vandet, fordi nogle gange så er den løftet helt ud af vandet, og det er jo noget skidt, det duer ikke. De kommer op, og det går simpelthen ufatteligt godt. Den kommer jo helt op, som den skal. De får hugget an på vejeren, og så kommer der en sø og skubber båden helt op i slæden. Og der tænker vi så er det overstået det her. Nu kan vi få folk op, og vi kan komme hjem herfra. Det var helt utroligt, det kunne lade sig gøre. Jeg begynder allerede at slappe af, ikke? Og så, det der så mangler, det er, at vores maskinchef, han skal over og hive den vejer, der sidder i båden, den skal han hive op med et spil, og bare hive den op hive den ind på dækket, ind på skibet. Søen ryger tilbage og tager båden med i havet. Så kommer båden til at hænge ude i luften og bliver løftet over på den forkerte side af slædens kant og tipper rundt. Så folk de skvatter i vandet, alle 8 de ryger ud. Man når overhovedet at reagere. Det gør man ikke. Før lige pludselig så ligger man ude i det hele. De 3 redningsfolk fra Vestkysten har selvoppuslige redningsveste på. For skibsassistent Jens Trapp og styrmand Eigil Brølling fungerer vesten efter hensigten. Men det gør den ikke for den 56-årige Ole Stig. Jeg var bekymret for, om Ole Stig, som var bådfører, at han blev fanget under båden. Og simpelthen ikke kunne komme væk, for han sidder låst fast på den plads. Der kan han godt blive fanget under båden. Og jeg kunne ikke se ham. Jeg prøvede at tælle hoveder, der ligger i vandet der, og det var helt umuligt for mig. Han kommer ud under båden. Var han ingen redningsvester på. Den ligger han ovenpå, og så får jeg med svømme over til ham, og så får vesten på ham. Og så ligger vi bare sammen. Det er jo altid nemmere at finde 2, der ligger sammen, end en enkelt mand.
Vi kan ingenting se det her. Vi kan se et skiver og helikopter, og jamen, det er bulravende mørkt. Det regner og voldsomt søer. Så man må prøve på at holde sig ovenpå hele tiden. Det er noget kamp. Det er meget svært, og man føler sig meget lille. Det er helt sikkert. Der går mange tanker igennem hovedet på en. Når du så bliver kastet ned i bunden af den bølgedal der, så dine tanker lige inden, hvor nej, bare der ikke ligger planker dernede, ikke også, ikke? Fordi så er det slut. Mens Vestkysten strider med at få boardingbåde og slæde op, så bagklappen kan lukkes, går helikopteren i gang med at samle søfolk op fra havet. Jeg går til en af de der for Faros rimeligt hurtigt, sender redningsmanden ned, og jeg vil gætte på, at der går en 5-10 minutter, så får han en mand med op. Redderen fra helikopteren har svære problemer med at hænge opret ned lige under helikopteren. På et tidspunkt der hænger han i nogle svingninger, ligesom et pendul, 45 grader fra den ene side og 45 over den anden side, og han får nogle ture ind i de her store søer. Og der blev jeg klar over, at det er altså noget skidt, det her. Og vi valgte i samrådet med hinanden, at vi ville sende sling ned næste gang. 2 sling oven i købet, fordi at det var simpelthen for farligt at sende redningsmanden ned. Her er Vestkysten. Har du fået nogen op? Jeg kan ikke tage nogen op. Okay, vi ligger og knokler, og det kniver os forfærdeligt, ikke også? Vi har fået en mand op indtil videre. Vi har fået ham for det gene, ikke også? Den anden helikopter er på vej herud, og de skulle være herude cirka 25. Så de har altså et kvarter, så er vi 2. Okay, så er vi 2, ja. Det er jo forfærdeligt. Det er der ikke nok at ved. Men så ser jeg herude i bagbordet, nu ligger der en. Ikke ret langt fra os. Og jeg tænker, at jeg må fandme prøve at... Vi må se, om vi kan få ham op. Der er ikke andet at gøre end at gå i gang. Og jeg siger så til styrmanden, gå ned på dækket og gør klar, fordi så prøver jeg at se, om jeg kan manøvrere op til ham. Han går så ned på dækket, og de gør klar det der. Jeg får komme op til manden. Med søens hjælp, så gik det faktisk utrolig nemt. Også nemmere, end vi havde regnet med. Søen, de vælter ind over skibet. Vi ligger delvis tværs i søen. Så de bliver skyllet ind. Altså, de tager... Når de bliver smidt et stykke op, så holder de dem ikke, og så kommer den næste sø, så er de endnu op, og 3 gange, så er de... Jeg kan lige se, det er jo skønt at se, at røv og skudsåler, de forsvinder ind igennem. Det kan jeg bare se heroppe fra styrhuset, ikke, at de forsvinder ind igennem hullet dernede. Så ved det var nummer 1. Det var utrolig dejligt at blive trukket indenbords her på Vestkysten af mine kollegaer, og så... jeg kan huske det agterdæk der jeg får næsten med i det der, ikke også, ikke? Det var lige før, jeg kunne have kysset det. Helikopteren er nu igen ved at løbe tør for brændstof og flyver til Esbjerg med kaptajnen og en sømand fra Faros. Der er 1:30, og den nødlandede helikopter er fremme med fuld tank. På det infrarøde kamera kan besætningen se, at vejret er blevet værre. Helikopter her fra Vestkysten. Ja, godt. Ja, jeg elsker på 280, go. Helikopter kommer lige igen. Kan du se nogen? Vi er stadig en bil fra stedet, så vi kan ikke se andet end skibene her. Der er nu 2 mand tilbage i havet. Ole Stig og Jens Trapp. De 2 redningsfolk fra Vestkysten er drevet væk fra skibet, mens stormen er taget til i styrke. Helikopter fra Vestkysten. Kan du se de andre til sidst 2? Nej, hvad er dit bud? Ligger de længere ude til den ene eller den anden side? Har du et godt bud? Ingen aning nu. Ingen aning. Så fra helikopter, vi har et blink ude til din bagbords side bagude. Og det er flåden, der blinker hvidt. Vores folk, de har blink fra ærmet, du. Okay, så har vi en, der blinker. Vi går lige op og kigger. Jeg gør lige det. Det, som vi i første omgang havde opfattet som værende fly i luften, viser så senere at være de 2 mand, der lå et stykke cirka 1 mil væk fra skibet. Og redningsskibet Vestkysten, vi har 2 mand på næsen. Vi repeterer, vi har 2 mand på næsen, der ligger tæt sammen. Med et blink hvidt på ærmet. Det er vores. Og var vi glade. Vi er klar over, at helikopteren kan se os. Og derfor prøver vi at gøre dem opmærksom på, for de ligger og søger længe.
rundt for at finde os. Og derfor så må vi give en signal til. Klokken er 1:15, da helikopteren finder de 2 redningsfolk. Der har vinkende Jens Trap og Ole Stig ligget næsten en time i havet. Hvis dragten er tæt og hovedet dækket, kan man leve mange timer i det kolde vand. Men afkøling fra et blottet hoved eller skader på dragten kan være skæbnesvanger. En kamp blot at trække vejret, og 56-årige Ole Stig er muligvis blevet skadet, da boardingbåden kændrede. Han har snakket om, at han begynder at blive lidt kold, og jeg kunne sådan set godt holde varm, så jeg tænkte, så må han prøve at komme først op. 2 gange ser vi, at den ene af redningsfolkene ser ud til at være oppe i slingen. Men inden vi begynder at trække op, der kommer der sådan en stor bøge og strammer vejeren. Og i næste øjeblik, så er han altså ikke på alligevel. Ja, Vestkysten, I må ned og hjælpe os. Det er meget, meget svært at komme til dem. Ja, I kommer til at gå ned og prøve. Vi kan simpelthen ikke holde stille. Det hele kører for os. Vi kan ikke nogen med op her. Vi havde fat i en, men vi fik ham tørret af igen. Vi prøver at komme derover. Ja, tak. Ole Stig klager over, at han fryser, og begge redningsfolk er fysisk udmattede. Det er nødvendigt at få dem op for det frådende hav. Vestkysten manøvrerer op for at tage de 2 ind over siden, som de har gjort det med 5 andre. Det gælder om at få de 2 mand til at glide op langs siden, så tæt til skibet som muligt. Skroget ligger på tværs i søen, og da skiberen kan se Ole Stig og Jens Trap på siden, stopper han sideskruen for ikke at komme til at trække dem ned. Oversprøjtningen fra kølen og kollisionerne med skibssiden er en ekstra belastning. Nu gælder det om, at mandskabet på dækket får kastet en redningskrans ud til de forbidrivende, og om at Ole Stig og Jens Trap får fat i kransen. For de først fat kan mandskabet med bølgernes hjælp få dem indenbords. Jens Trap er den første ved lågen. Han kommer fint i redningskransen. Ole Stig ligger længere væk fra skibet og på vej til at glide forbi. Trap får fat i kollegaen. I samme øjeblik en stor bølge løfter dem begge 2. Mandskabet holder fast i linen, men Trap kan ikke holde Ole Stig i den stærke strøm. Der er alt for, det går alt for stærkt. Vi kan simpelthen ikke. Du bliver slæbt bagefter. Det kan man glæde det i den sø der. Efter at være glædet ud af hænderne på Jens Trap, driver Ole Stig videre bagud. På dækket ser besætningen hjælpeløst til. Jens Trap har i mere end en time ligget sammen med Ole Stig i det kolde, oprørte hav. Nu slipper han sit tag i redningskransen og sætter sit liv på spil en sidste gang for at følge kammeraten. Kort efter ser det ud, som om den anden giver slip. Han vil ikke samles op, når hans marker ikke er med. Så han giver slip på redningskransen og lader sig drive bagud. Og det er stærkt at se sådan noget der. Jeg kan da se ham på afstand, men jeg kan ikke komme over det. Ole Stig er nu både kold, udmattet og alene. Hvis han skal overleve, må helikopteren atter sættes ind. Der er ingen i vandet til at hjælpe ham i slyngen. Derfor må en redder med ned i vejeren. Der var kun én mulighed tilbage, og det var, at jeg blev sat i vandet. Klokken er 2:05, da båndet løber ud på helikopterens kamera. Der er derfor ingen billeder af redder Søren Hansen, da han trækker i selen og firs ned til Ole Stig. Lige så snart, at jeg var kommet derned og næsten havde fået givet ham slinge på, så blev jeg simpelthen flået væk. Der kunne jeg mærke, at han forsøgte på at holde fast om mig med benene. Jeg kunne høre vejeren, så det ryk gav det i helikopteren. Sådan fornemmer jeg det. Og jeg troede, jeg mistede Søren også på det tidspunkt. Jeg havde nok den der fornemmelse, som man siger, hvor man ser hele familien passere revue i løbet af ganske kort tid. Og så siger jeg til Frank, lad Søren op, det kan ikke bruges til noget. Og så siger vores radiooperatør Birgitte, jeg tror ikke, han bevæger sig mere.
Så kommer Vestkysten ind igen og samler ham så op sidste gang, de kommer forbi der. Så det var med en vis ledelse, vi så, at han blev samlet op. Vi får ham første gang op på dækket, og der åbner vi dragten, og jeg prøver at mærke efter hans bevidsthed. Altså, vi kunne bare se, at han er bevidstløs, og jeg trykker ham i kravbenet for at få en reaktion. Og der er ikke nogen reaktion, så får vi ham løftet indenfor. Mens Ole Stig får første hjælp indenfor, bliver Jens Trapp som den sidste redder ombord på Vestkysten. Jeg ligger ude på dækket her og snakker med de andre der. Så fortæller de mig så, at det er ikke så godt. Jeg har så jævnligt kontakt med Radio Medical i løbet af alt, mens det her det står på. Og der til sidst, der instruerer lægen mig i at gå ned og lave en test på reaktionen i pupillerne med et lys. Og det gør vi så, og der er ingen reaktion. Og så har lægen sagt, at så skal vi erklære ham død. Og det sker så klokken 4:05. Vores sunde fornuft siger os, at vi gjorde alt, hvad der var muligt. Alt, hvad det kunne lade sig gøre, gjorde vi. Vi reddede dem ikke alligevel, men det kunne vi jo ikke gøre for. Ikke? Det kan vores fornuft forstå, men det kan vores følelser ikke. Følelserne siger hele tiden, var der andet, du kunne have gjort? Var der noget, du overså? Har du en mulighed, du ikke brugt? Det er det, vi hele tiden lever med. Det er det, der gør, at man stopper op midt i et eller andet gøremål. Og så skal man lige have det her på plads. Så kører filmen lige, så ser man en eller anden detalje. Var der noget, jeg ikke gjorde der, som jeg kunne have gjort, som kunne have ændret situationen? Det er det, man slæber rundt med bagefter. Der var en dyster og tung stemning ombord. Det er helt sikkert. Det var en lang tur, selvom det kun tog 3 timer. Den 13. december modtog Ole Stig Olsens enke 100.000 kroner og Carnegies tapperhedsmedalje på sin mands vegne. Jens Trapp og Eigil Brølling, der overlevede turen i boardingbåden, modtog hver en medalje og 10.000 kroner. Det er jo noget med, at hver gang vi sejler ud, så nu sætter vi livet på spil. Vi tænker os godt om, og vores udstyr er i orden. At det her det så var en tragisk. Det giver os bare ekstra til at tænke over, at vi må tænke os rigtig godt om næste gang også. Og der kommer en næste gang.